Det er simpelthen blevet torsdag. Det er nok ikke, når I ser det her. Det er jo nok... ja, hvad er det? Det må være fredag. Gå ud fra, at det kommer ud. Ja, nu må vi se. Battle Pass, der er kommet en ny her. Til Midas. Der kom gående Black Knight rustningen. Hvad laver han med den? Og en guld, eller hvad? Ja, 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 ja. Alt han rører, det bliver til guld. Hænger det op. Sammen med, okay. En masse guldmasker. Der er sådan lama, tomat, alt muligt. Ja, okay. Så nogle, hvad hedder, statuer her om bagved. Nogle billeder, de andre agenter. Ja. Kan man sådan... Nå, her er jeg simpelthen så vælge mellem ham igen. Men det er først næste uge. Ghost. Og det er Shadow, hedder det. Og det er Ghost. Så synes jeg, hun bare Ghost er fedest. Den er mega clean, den der. Den er lidt mærkelig. Ja, det bliver Shadow den her gang. Men det er så igen først næste uge. Hvad er der så kommet af challenges? Midas missioner. Okay, hvad står her? Kunne lige skip tilbage, så jeg kan læse, hvad der står. Carry en kæmpe lilla eller lyserød teddybjørn. Fange fundet... Det er rigtig roligt nu. Så man finder i Risky Wheels, og så kan man bevæge 100 meter. Chest i different locations. Nemt. Survival Combat og Scavenger Gold Medals. Det er også nemt. Det er... Man bliver kommet top 10, tror jeg, så får man den der Survivor. Combat, det er... Jeg ved ikke, mange kills der. Scavenger, det er vist 12 kister. Intel doing Spy Games Operation Matches. Ja, okay, den er så lidt træls. Fordi det er sådan en... Men igen, man behøver ikke klare alle sammen. Så den kan godt... Den klarer jeg off-cam, den der. Jeg kan lige så godt sige nu, fordi det er kedeligt at spille. Så det kommer til at være ved siden af. Så skal jeg noget med en gylden lame imellem en junkyard, en gasstation og en RV camp site. Search Midas Golden Lama. Okay. Så XP coin skal man samle. 5 styks. Det burde jeg ikke være så svært. Damage i en chopper. Nå, til en chopper. Hvor der er en pilot indeni. Eller en passager. Okay. Og så damage med snipers. Det er bare en heavy sniper headshot. Så er det der gut. Så skal man søge en lama, en legendary chest. Eller et supply drop. Og upgrade to legendary rarity using an upgrade bench. Okay. Det lyder ikke som det sværeste af det sværeste med det her. Det lyder overkommeligt. Spiller vi squat today? Ja, det tænker jeg. Der er kommet et nyt sted. Ja. Eller der er noget, der er blevet opdateret. Det skal vi ud og se på. Det skal vi ud og se på. Det skal vi. Hvad skal vi ud og se på? Han har nævnt noget at sige The Shark, tror jeg. Han lavede om, ikke det? Det er en ny sted. Så nu finder han ud af, at den eneste grund til, at han faktisk har været god, det er fordi, at fjenderne ikke har kunnet ramme ham, fordi jeg bare lagget rundt. Jeg bed mig selv. Det kunne faktisk være lidt sjovt. Ja, det kunne være meget. Altså, ikke at bide mig selv i læben. Kæft, det griner en bimse at bide sig selv i læben. Ja. Der er kommet en tennisboldbane, en tennisbane. Det er et fængsel, Fondok. Du kan se det, der er sådan en fængselstårn. Magttårn. Jo, det er ikke et fængsel. Det er en tennisboldbane. Ja, det er en tennisbold. Der er kommet tennisboldbane. Det er en tennisboldbane, okay? Og sådan er det bare. Det er ikke en basketballbane. Det er verdens bedste tennisboldbane, det der. Nej. Jeg ved ikke, hvor der er loot hen her. Det er lidt spændende. Der er ikke loot her. Hvorfor er ikke noget våben her? Jeg støtte bare direkte ind i hende der. Jeg er ikke kun noget våben endnu. Nej, landet som tårn. Der var bare ikke noget våben. Ej! Wow! What? Det var Sky. Det var Sky. Var det det? Ja. Nej, okay. Der var også en anden. De rammer alle. Jeg døde to gange til. Var det hende igen? Nej! Nå, okay. Det er en anden for den. De rammer sygt godt. Løber bare rundt. Jeg risser bare. Jeg er bare sådan en god holdspiller. Fantastisk. Og det var 3. Så hvad synes du om det nye sted for den der? Det er fantastisk. Ja. Jeg er fanget. Ja, to sekunder. Hjælp, drengene. Jeg er fanget i de fængslet. Ej, det er alle Fondoks døde, der står på væggen. For det er gamer.
Prøv at se, hvorfor han har tænkt så mange gange, du døde det der. Det var rigtig mange gange. Nej, vil ikke mere. Hallo. Der er sport og en XP coin, dem skal man samle 5 af. Og jeg ramte ikke. Det er min XP coin. Ja, vi kan altid på den, men altså. Hvad? Ja, det er virkelig, ja. Der er en XP coin mere. Jeg skal lige have en XP coin. Var det en mere, eller var det den samme? Det er en XP coin. Oh, jeg skal lige have den her sniper, så jeg kan snipe tilbage på dem der bitches der. Den er på vej op. Det kan jeg høre. Hvad er flere match? Det er rigtig... Ej. Det er sgu da så heldigt, at jeg ikke lige har med flere match der. Search medias golden lama between a junkyard, gas station, og hvad mere? And an RV campsite. Wait, jeg har mistet den der pony nu. Det er så fancy. Jeg fandt på en joke i dag. Ja. God joke. Hvad var det for en joke? Hvad kalder man sød sex? Det ved jeg ikke. Et sukkerknald. Wait, der er en, hvorfor er der en vendingmaskine der? Den, den forsvandt. Der kommer vendingmaskines tilbage. Confirmed. Og her rigtig gode joke for den. Jeg tænkte, jeg skulle lige have det, du sådan en medlidenhedsring, du lige fortjente der. Hvad? Åh, mand. De er der efter dig. Jeg nakker ham med Sankes rulletrik. Ej, hvor godt. Hvor godt. Det var smukt, det der. Ej, det var perfekt. Der kommer en mere. Ja. Det er ikke sådan, det er altid blevet. Jo, noget i en stil. Og så er RV campsite. Det er hernede, ja. Så den skal være et sted her imellem. Hvad er det, I leder efter? En guldlama til en challenge. Den er lige her. Ja, det er den. Det er den der også. Very nice. Åh, wow, så griefer du bare lige alle andre bimse. Fly baby fly. Wait. Ej, døde de alle sammen nu? Ej, der er flere nu. Han er på mig. What the fuck? Hej. Very big penis. The biggest of penises. Hvem hun er god? Det var min. The biggest of penises. Yes. Hmm? I have the biggest one in this house. Og du er også alene i dit hus. Ja. Har du fået en ven? Ja. Og han elsker dig, Fondok. Oh. Fondok får en kæreste i Fortnite. Ej, hvor trist. Jeg ved ikke, fan. Hvorfor man ikke kan finde ud af det. Men man kom til at sige, du er min største fan. Mm. Det, jeg synes bare, det er... Ja. That's funny. Haha. Haha. Små børn er retarderet. Haha. Nej. Jeg er retarderet. Thundax-fan er så det. Ja, hvad sagde du, Bimse? Hvad? What? Hvad? Hvad? Skal du have pizza? Ej, en tennisboldsbane! Oh my god, tennisboldsbane! Skal vi ned og spille tennisbold? Spille tennisbold. Hvad spændt kommer der? What? Nej, snak. Ja, en, nå. Ja. Han har ikke noget liv. Han er død. Oh my god! Jeg var ikke nogen kæld som overhovedet. Så må du være lidt bedre ikke dø i fonden, jo. Oh. Nå, no, nej, wow. Oh. Jeg troede lige, det var fuldt, den gjorde han. Det var det, der er spurgt. Han har en RPG. Nok okay, en. Okay, det gør de. Nok en. Nice. Nice. Very nice. Very good boys, very good. En heavy sniper. Er det din heavy sniper? Dang it.
Nå, vi skal jo til et sted. Er helikopteren stadigvæk okay? Ja. Den har den halv set bedre. Altså, den er god. Den er 11 okay, det er ikke. Der er i OG-skinet, han var altså bare god. Mhm. Jo, ikke den der, jeg regnede med, at jeg skulle tage. Det er den her, jeg skulle tage. What? Hex. LOL. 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 Kæft, der bliver lollet, drenge. What? Han launcher fanen. Tigger den for lige nu. Jeg satte sig. Tigger for 5. Kom til at gå ind det her, Bimse. Det kan du ikke, kan du? Jo. Det giver ikke 500, skal du huske. Det giver 150. Oh shit, der er banansquat tilbage. Åh oh, nej. Vi har den XP-coin her. Yay! Hvad? Hvordan? De læser aldrig den her bimpe. Men jeg bare skal... En nok. Nice. Han hoppede ned og døde fall damage. Let's go! What the fuck? Ja, ah, okay. Banansquat blev til bananmos. Oh my god. Ej, det er også ikke havde. Der lavede han lige en kønne, jeg tror han har flere match, det havde han ikke. Jeg skal være derude over kampen. Hvordan bliver man så god til rollespil som dig? Det man ikke ved om Bims, det er at, altså... Han havde sådan nogle specialtimer i skolen, ikke? Men det var ikke fordi han fejlede noget. Jo, lidt gjorde han, men ikke sådan vanvittigt meget. Det var fordi så mødtes han med spilmester Martin, og så fik han nogle private lektioner. Det lyder... Jeg gider at høre. Ja. Okay. Frontdark han dør lige i mellemtiden. Er det bots, eller...? Ja, yeah, det er bots. Åh oh, nej. Og du er Gucci, Frontdark. Oh no. Frontdark, Jeg vil ikke være i jeg vil hjem. Oh my god. Var der nogen sniper til dig, Bimse? Ingenting. Snakker vi ikke om. Var det en bot, der lige var sniped dig? Ja. Jeg mistede bare en bot. Det har jeg gjort mange gange. Shawty, like a melody. In my head. Na na na, every day, every night is the replay. Replay. Hey, hey, hey. Du har sådan en flot sangstemme. Ja, jeg har godt overvejet X-Factor nogle gange, sådan, så jeg skal helt ærligt. Jeg har måske ikke lige X-Factor, men du kunne lave din egen sang. Ja. Mit navn er Kønne. Yeah. Wow, nice. Det var smooth, det der. Det var det faktisk. Hey. Ej, okay, jeg kan ikke se noget, sådan der. Sådan der, så helt op. Ja, og der er selvfølgelig kommet, der er kommet delay på den, siden man kunne det her sidste, det kan jeg lige glemme. Ja, næsten, oppe i bakken. Nu vil jeg mene, det er godt, du går helt sådan. Nej. Ah, han er low ham på vingen, op. Au. Klarede min challenge med at skyde på helikopter med passager i, så er det fint. You crazy? Den præcis måde at sige det på. Det kan godt være. Det har jeg sikkert. Kønne plejer at sige ting af mere end en gang. Ja. Nå ja. Jeg tænker, jeg kan rigtig for genbruge Bimse, jo. Ja, præcis. Det er der, hvor vi stadig spiller med Sonda. Mm. Wow, jeg fik en pump. En sådan en lille pump. Brutal Noodle. Det lyder som et bot-navn, det der. 91. Jeg er faktisk overrasket over, at jeg har en bot-navn, fordi du... Jeg spiller med Fondok. Jeg fik også kommentarer på det med den med skill-based matchmaking. Vi skal bare spille squats, og så skal vi... jeg kommer. Så skal vi lave en account på telefonen og gøre ham til party leader. Ja.
Det fik jeg også at vide. Jeg fik en kommentar med, at man bare kunne få, lave en ny account, og så lade ham være lige. Ja, det er bare... Det er altså bots. Ja, der er i hvert fald nogle bots lige her nu, ja. Det er sgu da ikke mig. Oj, han... Okay. Please be nice to me. Det er dig, der shotgunner mig, min ven. Hvad fanden er? Kan jeg ikke finde et lille våben? Få den blå af, ja. Så må jeg opgradere den to gange og bruge min match på det. Det er rigtig godt. Jeg tror, det er en bot. Ja, det er en bot. Okay. Stack lobby, vi lige ved. Nu går man lige fra to gange Lilla Skull Trooper og Gold Trooper til, til bots. Ja. Very nice. Nu skal der bare farmes igen. Men så vil jeg sige, at der også gerne en for andre gange. Men det er bare, altså, vi har stået på hvad, to eller tre bobs? Det kunne godt være et navn herinde. Fun, og så dog, og så to, så to random tal. Hvad prøver du at sige? Ingenting. Køne, navn og sådan. Så. Overlever det her, ikke? Okay. Det er ikke, hvis man er bimse. Så rammer man ikke lige i vandet. Når man vandet dør. Det har godt nok været et chill game, det her. Ja. Det skete igen. Nej, hvad? Oh my god. Er du Jeg rammer vandet, og så... Som jeg havde kaldt den, på en eller anden måde. Jeg mener om, at man rammer vand. Fordi jeg kunne sige over på dig, at du startede med at være i badringen. Det betyder, at du ramte vand, jo. Ja, men jeg ramte nok vandet. Men jeg gik efter, det jeg så, at der var crash pads på vej ned. Dem ville jeg lige have. Og så... Okay, dum. Har du med, kid? Jamen, jeg tog lige derovre. Nogle af jer, der har en netkit... Jeg ramte 150. Jeg har flopper. Medkit. Har jeg taget medkit? Ja, du tog mit medkit. Jeg har ikke rådt den, der ikke taget medkit. Værsgo. Ramte 150, dit skin. Jeg tror, jeg har gået med en sniper damage nu imens nu. Det er nok. Oh my god, det var da irriterende. Skyd dem! Jeg er i gang. En mere hvid. Det er en mere nok. Nice! Er det launchet? Han er død. Nej. Nå, så er der en tilbage. Yeah. En gamer. En gamer? Jeg vil bare gerne bygge lidt. Kom til skin det sidste. Ups. Nå, jeg havde altså skiftet. Han er længere ned. Han er på jorden. Åh, du fik ham! Ja, men du ved, altså det var bare... 2 meter! Jeg stod bare nede i hovedet på ham, og så tror jeg ikke, jeg skal ud. Nice. Det var så... Okay, der var mange bots i det game der. Jamen, det var, altså de sidste var så ikke, men de ville meget gerne holde i bund, og... Nå, men jeg mangler ikke så mange challenges, så jeg tænkte, dem giver jeg lige hurtigt ind i solo og klaret. Eller klarer, jeg er ikke klaret med nu. Jeg skal have 2 XP coins, jeg skal gøre et eller andet med en bamse, som jeg stadig ikke lige ved, hvordan det fungerer. Men det er risky, så der prøver jeg at lande ned, og så må jeg se, og så mangler jeg en kist et eller andet sted. Hvis jeg lander i risky, så kan jeg gå til salt eller sådan noget for en kist eller et eller andet. Jeg håber lidt, at jeg skulle være alene, for så kunne jeg bare hurtigt gøre det her. Og det er dem her. Er vi gode venner? Er vi gode venner, ikke også? Det satser vi lige på, at folk de er søde. Nu ser vi. Hej. Pick up. Nej, heller, jeg skal bare klare en challenge. Hallo, bitch. Få dig et liv. Folk de er ikke sjove i solo. Det går det. Det er kedeligt, at gøre det her, men nu gør det. Jeg går i Team Rumble, fordi... Jeg gider ikke de sweats i solo. Jeg gider simpelthen ikke. Han kan se, jeg havde ikke noget våben. Jeg gik efter med den der bjørn der, og lige på spillet, han bare stod og skyder efter mig. Så det overgår jeg simpelthen ikke. Det bliver lige Team Rumble, så håber jeg, de også er der. Bare lige rundt, så må du gerne få den bagefter. Så det er meget sjovere. Der er ikke nogen, der squitter. Kan man kaste den? Hallo? Jamen altså, hvorfor er... Så fik jeg lige sagt det. Hvorfor er jeg ikke... Okay, så ham der skal lige dø. Jeg skal lige tilbage til Risky.
fuck, der er jo langt nu. Hvorfor er alle bjørnene væk? Der er en bjørn! Hvorfor kunne jeg se den før? Da-da-da-da-da-da! Bare løbe. Se, det er det dedikation til challenges. Og så er det et team, hvor man bliver respawnet igen, men altså. Folk, de prøver sgu lidt meget i det spil her. Sådan der, jeg tager den her med. Det er dør i stormen. Okay, så skal jeg lige have nogle kister. Der er kister her. Nå, hallo. Oh my god. Hallo. Lige en, der gider fight. Nej, det gør jeg jo nok ikke. Dårlig. Ellers så kan jeg egentlig også godt. Nu jeg tænker over det. Meget en dum idiot. Jeg kan ikke godt. Jeg nakker bare lige nogle folk. Fordi jeg tror også, man får lidt sig med kills i det her. Kom nu. Bare gerne lige nakke dig. Tak. Tak. Det var ikke... Okay, battle for to. Okay, hvor mange skal man have for at få? Ah. Jeg prøver lige at skaffe den fuld. Jeg har også taget kister i retail. Oh my god, jeg er en idiot. Jeg har også taget kister i retail. Har jeg ikke? Jo, jeg har været i retail. Oh my god. Bare en ekstra coin eller noget her. Der, jeg er spottet. Det er min XP coin, den der. Ja, der er sådan en ven derovre. Hej. Den vil jeg lige have. Så er det mit ånd med det. Mangler en keys i den name location. Ja, det overlever jeg skuden lige for nu. Nej, jeg skal bare lige, jeg er ikke ude for at nakke dig. Tak. Så er den der. Nu er 5-5. Og sølv. Udygtig. Mangler jeg. Jeg tror jeg skal have. Wow. Cool nok type. Nå, jeg mangler. Åh, oh, der er en her. Hej. Hej. Der er den der. Man skulle have 9. Det er et mærkeligt antal. Nå, hvad mangler jeg så? Chest. Ja, yeah, det bliver sgu. Hvor? Nå. Nå, det er sgu meget. Jeg er done med mine challenges. Udover lige det der med spy, det bliver off-cam, og så den sidste keys, det kan sgu lige meget. Det er ikke så interessant. Skal vi se, hvad level er I nu? 157. Jeg skal op i 340, tror jeg, for man kan få den der gyldne banan, og den vil jeg gerne have. Så på den måde er det dejligt nok, at sæsonen er forlænget, men stadigvæk. I don't know. Det for den her video. Hvis du kunne lide den, må jeg gerne smide et like. Og så kan I se frem til den her video nummer 2 udgave af det her, der kommer i næste uge. Hvor vi kan vælge style til Midas. Det glæder mig lidt til, for jeg synes den der sort, den er meget clean. Den kan jeg godt lide. Den vil jeg også Jesper glæde sig til. Jeg tror, det skal være hans nye main skin. Ja, det er lidt spændende. Men i hvert fald, gerne like videoen. Subscribe, hvis du er ny. Det vil også kæmpe stor pris på. Ja, yeah, jeg tror, det er det, der at sige. Kan I have det godt? Dansk. Kan I have det rigtig, rigtig, rigtig godt? Og så ses vi bare meget snart igen. Hej, hej.